hun har tallet en gang. Og så blev det inddeponeret i Musikhistorisk Museum, da museet åbnede i 1898. Så det er simpelthen et instrument, man kender også i andre lande? Det er et verdensberømt instrument. Altså hasinstrumenter er per definition verdensberømte. Kommer der folk specifikt for at se det her cembalo? Der kommer folk decideret for at se cembaloet her, og andre af museets meget kendte musikinstrumenter også. Og man kan ikke høre bare én tone? Nej. Okay, jeg skulle spørge. Dette Hass cembalo, det var det første instrument, som var udvalgt til vores besøg. Og i mellemtiden, der har jeg altså fundet et stykke musik, som gerne skulle indfange, ja, en form for person i det her cembalo. Den svære øvelse i dag har jo været at sætte musik til instrumenter. Instrumenter, som vi ikke kan høre, og derfor må vi jo høre noget andet musik. Og derfor så har jeg prøvet at gå efter personligheden. Jeg synes faktisk, at det lykkedes ret godt her, og nu må du prøve, om du kan følge med i den her tankestrøm. For mig der er dette cembalo en kvinde. Hun er dækket af smykker, og en særlig værdighed lyser ud af hende, men også et glimt med øjet. Som vi hørte Marie Martins fortælle, så har vi altså tangenter her i skildpaddeskjold. Vi har bemaling på alle overflader, hvor end man kigger, der udspiller små eventyr eller bevoksninger sig. Girlander hænger rundt om halsen på det her cembalo. Alt i alt så fik jeg ret hurtigt et billede af en af de måske mest besmykkede kvinder fra det gamle testamente, nemlig dronningen af Saba. Og hende findes der en hel del musik af. Det, der var med hende, det var, at hun kunne træde ind ad en dør, ligesom hun gør på musikken her. Og straks kunne man altså høre lyden af kæber, der ramte jorden over det hele. For ud af hende, der lyser der altså en rigdom, der overstråler enhver fantasi. Vi er med det her cembalo ombord på et baroktog, og det kører i den grad også i Händels musik her. Det futter faktisk derudad. Men en gang imellem, så gør musikken lige præcis det, som jeg også tror, dronningen af Saba, hun gjorde. Hun stod ud af mængden. Hun stod ud af rigdommen. På trods af alle de her ædelstene, hun iklædte sig, så var det altså øjnene, der en gang imellem trådte helt ud i en solo, slog med håret og indfangede enhver, der kiggede på hende, blandt andet kong Salomon. Her der skal vi høre ankomsten og dronningen af Saba i musik af Händel i en lidt særlig bearbejdelse af Christina Pluyar, hvor vi en gang imellem stiger af baroktoget, der ellers bare kører derudad, ud i en solo, hvor jeg forestiller mig, at man er helt alene med hendes øjne. Prøv en gang at høre her.
Jeg kunne godt lide at forestille mig i musikken her, dronningen af Saba, der ankommer i hele sit entourage. Og på den måde sidder på toppen af et tog, der kører nærmest om et vildt eller ej. Lidt ligesom det er motoren i musikken her. Men en gang imellem, så fanger man måske en øjenkontakt med hende, og så kunne jeg forestille mig, at tiden går i stå, og solen melder sig. Og solen, der lidt ophæver tid og rum, hvor man er helt alene med de her øjne, som altså givetvis har drevet adskillige frier ud i katastrofer. Det er de der øjne, som kan ophæve tid og rum. Det er dem, der er de allerfarligste. Og til sidst så ved man næsten ikke, om det, man kigger på, er baroktoget, eller om det er øjnene. På samme måde som musikken her til sidst smelter fuldstændig sammen og bliver et og det samme. Det var jo en bearbejdelse af Christina Plyar, og lige nu der er vi inde på Musikmuseet på Frederiksberg. Vi er også omkring instrumenter, der drager øjet, så meget tror jeg godt, jeg kan love, især med det næste, vi skal se. Vi skal fra det her berømte Hass Cembalo hen til en ganske særlig violin. Nu står vi foran et meget særligt instrument. Det er en såkaldt violino arpa, eller en amøbeviolin, kan vi kalde den, og den er jo mildest talt amøbeformet. Lettere at udflytte. Jeg plejer at sige, at den er sådan lidt dalisk i virkeligheden. Den ligner sådan lidt hans udflydende ure. Sådan. Ja, den er lidt surrealistisk. Den er lidt surrealistisk i sin form. Det er den. Og den stammer fra et tidspunkt, hvor man begyndte i stor stil at eksperimentere med musikinstrumenter, ikke bare med strengeinstrumenter, men også med alle mulige andre former for musikinstrumenter. Men lige præcis for violinen, der ville man forsøge at finde ud af, om man kunne ændre på violinens tone, lyd og dens styrke. Og det kan man godt, men ikke til det bedre. Så den kom ikke til at lyde bedre af det? Den kom bestemt ikke til at lyde bedre, at den fik en nasal sløret klang. Og den er heller ikke blevet pænere af det? Skulle jeg helt sige. Nej, den er ikke blevet pænere af det heller, men den er måske blevet lidt sjovere, tror jeg. Men hvis man forestiller sig et helt symfoniorkester med den slags violiner, så kan man godt se, at det vil blive sådan temmelig absurd på en eller anden måde, ikke? Du kalder det en amøbeviolin. Altså, en amøbe, det er jo den her encellet organisme, der har sådan lidt udflydende karakter, sådan lidt buler ud til forskellige sider. Det gør den her simpelthen også i flere forskellige retninger på en gang. Ja, den har jo i sig, hvad kan man sige, med lidt god vilje violinens form, men der er ligesom trukket i den på altså oppe og nede, så den bliver både højere og længere. Og det lyder måske ikke så pænt, men det ligner lidt en violin, der har fået byller. Altså simpelthen er vokset ud, sådan fået elefantitis eller sådan noget. Ja, det kan man egentlig godt sige. Umiddelbart er den lige så lang, altså i højden, som en normal violin i selve strengene. Ja. Men så kommer der sådan øverst i venstre side en ordentlig bule ud, der måske er 20-30 cm lang. Og så nederst til venstre kommer der en endnu længere bule ud. Den er måske 30-40 cm lang. Og så er der en lidt mindre en nede til højre. Resten af violinen er egentlig intakt, så at sige. Ja, det kan man godt sige, at resten af violinen faktisk er intakt. Og man kan også se, at den har også violinens kendetegn. Altså de helt normale F-huller i virkeligheden.